Hej, mit navn er Tom Nielsen. Jeg er autoriseret Body SDS behandler. Jeg har behandlet siden 2007. Jeg holder til i Lyngby, 100 meter fra stationen. Hvis du har problemer med nakken, ryggen, hoften, knæene, fødderne, eller går du og døjer med noget stress, angst eller depression, så kan jeg hjælpe dig. Body SDS er ikke wellness. Det er effektivt. Jeg hedder Tom. Jeg glæder mig til at se dig.